Daniel Stampe, fejletrøjen efter tredje etape her ved PostNord Danmark Rundt. Prøv lige at sætte nogle ord på at have den trøje her. Jamen det er jo det er stort at komme i en trøje og komme op på podiet på den etape, der alt andet lige nok er mest opmærksomhed omkring. Så det er en god trøstepræmie, når nu vi bliver hentet så forbandet tidligt, så er det jo fint nok. Vores mission var at få Rasmus Bøg ud i udbrud, så han kunne få nogle bjergpoint, men det lykkedes ikke. Og så måtte jeg jo prøve at snuppe nogen foran næsen på Emil Tordal fra Bornholm. Så, og så er det, ja, det lykkedes jo fint, og så blev vi hentet lidt for tidligt til min smag, men det er der ikke noget at gøre ved. Og så måtte jeg jo bare sidde i gruppe 2, så det er en fin trøstepræmie her. Hvordan oplevede du etappen? Du på tv-billederne så det ud til at være en rigtig, rigtig hård etappe. Hvordan oplevede du det ude på ruten? Det var en hård start. Der var rigtig mange, der ville afsted, kunne man godt mærke, i forhold til de to første dage. Så jeg gemte mig lidt, en lille smule, og Rasmus Bøge brugte måske lidt for mange kræfter. Ja, og så finder jeg mit moment sådan på et stykke, der stiger lidt. Og så kørte jeg bare med håndtaget i bund, og så kom jeg afsted. Dig og Rasmus har været rigtig aktive de her dage her. Prøv lige også at sætte nogle ord på, hvordan det er at køre på det her landshold i det her løb, hvor I faktisk har vist det rigtig flot frem. Ja, det er bare fedt. Altså, så kort tror jeg, det kan siges. At det er fedt, at vi får muligheden for det, og så at vi rent faktisk lykkes med at vise os frem. Det betyder rigtig meget, at vi også kan steppe op, når vi nu endelig er blevet udtaget til landsholdet. Tusind tak skal du have.